Kære alle sammen, velkommen til Nationalmuseet. Vi mødes i dag for at tale om et emne, som jeg finder ekstremt interessant og vigtigt, nemlig teknologi i undervisningen. Hvis man har et basalt kendskab til kodning, hvis man ved noget om algoritmer og programmering, og hvis man i det hele taget kender til de byggeklodser, som teknologi er sammensat af, så er man godt på vej til en spændende fremtid, og man er langt bedre rustet til at begå sig i et mere og mere digitalt samfund. Derfor så er det også lidt ærgerligt, at det til sydlande mest er drengene, der interesserer sig for IT og teknologi. Vi skulle meget gerne have pigerne med, for teknologi er ikke kun for drenge. Piger bruger jo i den grad også teknologi, og hvordan vi bryder den kode, det skal I diskutere og blive klogere på i dag. Først og fremmest skal vi arbejde klogt, systematisk og gennemtænkt med IT og teknologi i skolen. Vi skal lære børnene at skabe og ikke kun at forbruge teknologi. Vi skal give børnene et basalt kendskab til teknologi og hvad det består af. For man kan sagtens spille computerspil eller være aktiv gamer på iPad'en, uden at have nogen som helst forståelse for, hvordan teknologien egentlig virker dernede under skærmens blanke overflade. Vi skal også gøre børnene kritiske og reflekterende i forhold til teknologi. De skal forstå, hvordan teknologi påvirker dem selv og andre mennesker i samfundet i dag. Og jo tidligere vi kommer i gang med at undervise IT og teknologi, desto bedre. Jeg vil i mit indlæg fortælle om, hvordan vi konkret og aktuelt arbejder med at få teknologiforståelse ind i klasseværelserne. Og så ved jeg, at ligestillingsministeren efter mit indlæg vil gå mere i dybden med, hvordan vi også får pigerne med. Der er fart på teknologien, og derfor så skal vi handle klogt og tænke på nye måder. Vi skal sætte en retning for fremtidens undervisning, men vi må ikke gøre det uden først at tænke os grundigt om. Jeg har netop lanceret en handlingsplan for teknologi i undervisningen. Handlingsplanen har 25 konkrete initiativer på tværs af undervisningsområdet, og et af hovedinitiativerne er et nyt forsøg med obligatorisk undervisning i teknologiforståelse i folkeskolen. Alle børn skal lære at skabe med teknologi og reflektere kritisk over teknologi i folkeskolen. Og hvordan gør vi så det i praksis på skolerne? Forsøget skal afprøve forskellige modeller for, hvordan teknologiforståelse kan styrkes i folkeskolens obligatoriske undervisning, både som selvstændigt fag og integreret i nuværende fag. Initiativet omfatter alle klassetrin og naturligvis både piger og drenge. Det er afgørende at starte tidligt, både for at bryde med kønsstereotype forestillinger og vanetænkning, og for at udnytte, at små børn er nysgerrige og suger viden til sig. Hvis vi først introducerer eleverne for teknologien i skolen i de større klasser, så risikerer vi, at rollerne er fordelt, og vi risikerer, at det kun bliver de særligt interesserede elever, måske med en overvægt af drengene, der hænger på. Vi risikerer, at teknologiforståelse bliver et løsrevet element og ikke en integreret del af den måde, vi ser og forstår verden på. Jeg har nedsat en rådgivende ekspertskrivegruppe, som skal hjælpe med at definere indholdet og rammerne for den nye faglighed. Formandskabet for ekspertskrivegruppen er professor Ole Sejer Iversen fra Aarhus Universitet og direktør Michael E. Kaspersen fra IT Vest, som er medarrangør af konferencen her i dag. Men vi får ingen teknologiforståelse uden dygtige lærere. Lærere, der kan formidle kundskaber og den nyeste viden videre til eleverne. Derfor er det også vigtigt, at vi har fokus på lærerne og deres viden og kompetencer inden for teknologi og den pædagogiske formidling af det. Det er også en del af forsøgsprogrammet. Med andre ord, så skal vi også tænke teknologien ind i efteruddannelsen og formidlingen i klasselokalet. Der er som sagt 25 initiativer i den nye handlingsplan, og jeg kan kun opfordre jer til at læse den. Jeg ved, at den vil blive omdelt til jer i dag på konferencen. Alle jer, der er her i dag, I arbejder på den ene eller den anden måde med teknologi, med undervisning og med at gøre flere børn og unge interesserede i teknologiens mange spændende muligheder. Teknologi er for alle.
Teknologi er en præmis og vigtigt for alle, og teknologi er slet ikke til at komme udenom, hverken for piger eller drenge. Så tak fordi I er kommet i dag. Jeg håber, I får nogle gode diskussioner, og I får viden og inspiration med jer hjem til jeres praksis. Rigtig god fornøjelse med konferencen.